på virkelig. Jeg får det så dårligt. Ja! Jeg besvimer og alt muligt. Ej, jeg skal bare hjem til Gudrød i morgen. Det er ikke. Det er lækkert. Det er nederen, hvis det kun er nogen. Okay, jeg vil sige det. Skal vi se på det, Mille? Okay, er jeg nødt til at... Nej, vent lige. Hvad klokken sætter på? Nu bliver jeg glad, når vi skal. Ida, hvad sker der på dit øje? Det er fuldstændig rødt. Det er helt rødt. Ida, gør en